Goddag alle sammen, og velkommen til. Det er i dag den 9. december, og klokken er 16:30, og nu skal vi se, hvad der gemmer sig bag dagens love. Jeg prøver lige at banke på og se, om der er nogen herinde. Som et fyr, stål for de røde næser.
vil gerne sige tusind tak for optræden fra børnehaven Lærkebro, børnehaven Rabalderstræde og børnehaven Regnbuen. Og det var de ældste børn fra børnehaven, der var her. Jeg synes simpelthen så flot for os, og det var helt fantastisk. Hvor er I bare dygtige alle sammen. Var du glad for at sige? Ja, men ved du hvad, det lød helt fantastisk flot. Det var godt. Og nu skal I høre, vi har en konkurrence her i forbindelse med de her decemberdage, hvor vi har den levende julekalender, hvor man kan svare på et meget hemmeligt spørgsmål om, hvilket dyr der sidder oppe på taget heroppe på Rådhuset. En julemus, ja, det var et godt forslag. Ja, ved du hvad? En julemand, der er mange gode forslag. Men nu skal I høre, vi har en helt påskuld her med ene kuponer, der er afleveret fra hele byen, og uden for byen selvfølgelig også. Alle har mulighed for at være med. Jeg vil gerne bede en af jer at trække en. Er det en af børnene, der har lyst til at trække en? Der er rigtig mange, vi skal komme lidt med. Hvad med dig, lille ven? Kan du tænke dig det? Og så må du ikke kigge hernede, så skal du bruge et godt ord i forkøb, så tænker du lige ind. Og kom lige ind. Kom lige. Det var rigtig flot. Nej. Kan du bare tage en? Skal vi tage den øverst der? Det var godt. Må jeg låne det så? Det var godt. Jeg tjekker lige, at svaret er rigtigt, og det er helt rigtigt. Og den, der har vundet, det er en, der hedder Thomas Høj, Stentoft nummer 40. Er det Gustavs far? Ej, hvor godt. Og hvis Gustav, han er her. Han er her. Det er rigtig godt. Så... Ja, og ved du hvad? Lige når vi er færdige her, og alle børnene er kommet på plads, hvor de nu skal være, så kommer du bare lige med ind på Rådhuset og får de gavebevis. Fordi du skal bruge din kupon, du skal have med ned i den forretning, der har givet gaven i dag. Ja, så hvis du lige venter et øjeblik, ja, det er bare super. Og gaverne til den levende julekalender, de er sponsoreret af byens forretninger, og det er super flot, og det er vi så glade for. Så nu vil jeg gerne sige tusind tak for i dag, og rigtig glædelig jul til jer alle sammen.